Thank you, baby. How sweet it is to be loved by you. How sweet it is to be loved by you. Close my eyes at night. I'm wondering where would I be without you in my life. Everything I did was just more. Everywhere I went, seemed I've been there before. But you brighten up for me all of my days. With a love so sweet in so many ways, I wanna stop. Thank you, baby. I just wanna stop. Thank you, baby. How sweet it is to be loved by you. Velkommen til. Kære alle, vi har en vigtig sag. Det handler om tryghed i vores lokalsamfund. Det handler om stor sundhedsfaglig kompetence. Det handler om at bevare 240 arbejdspladser på Middelfart Sygehus. Det glæder mig at se så stor opbakning, der er her i dag. Vi må stå sammen, og i dag sender vi et klart signal, når vi går på gaden. Bevar Middelfart Sygehus. Det er der rigtig mange, som bakker op om. Når jeg i morgen mødes med regionsrådsformanden på regionsgården i Vejle, så har jeg en kasse med til hende. I den kasse ligger der nu lige for øjeblikket 13.015 underskrifter på at bevare Middelfart Sygehus. Jeg synes, vi skal give 13.015. Og jeg synes ikke, vi skal stoppe ved det. Der er mulighed for endnu at skrive under derhenne, og jeg tager gerne endnu flere underskrifter med til regionsgården i morgen. Men jeg synes også, vi skal have et mål. Regionsrådet har forlænget høringsfristen til den 14. marts, så jeg synes, vi skal have det mål, at vi skal slå tønder. De er nået op på 15.000 underskrifter. Så lad os nu bare lige holde kadencen i de næste 14 dage. Det er en vigtig sag, vi mødes om i dag. Middelfart Sygehus er kommunens næststørste arbejdsplads med sine ca. 240 medarbejdere. Hvert år er omkring 65.000 patienter i kontakt med Middelfart Sygehus. Ja, I hørte rigtigt. 65.000 patienter i kontakt med sygehus på den ene eller anden måde. Hvis Middelfart Sygehus og Rygcenter Syddanmark lukker, skal alle de mange mennesker i stedet behandles i Vejle, Kolding eller Odense. Det synes vi fra Middelfart byråd sige er en rigtig dårlig idé. Det er en dårlig idé, fordi Rygcenteret er meget velfungerende. Rygcenteret i Middelfart er kendt i hele landet for den meget høje kvalitet. Der er skabt et fantastisk, godt og sammenhængende tilbud her i Middelfart, som man vil sprede for alle vinde, hvis regionens forslag gennemføres. Ondt i ryggen er en folkesygdom, og derfor er der brug for gode tilbud til rygpatienter. Rigtig mange mennesker med dårlig ryg er i arbejde og skal gerne hurtigst muligt tilbage på deres arbejdsplads. Derfor er det vigtigt med et godt og sammenhængende behandlingstilbud, som det vi har her i Middelfart. Det er en dårlig idé, også fordi langt de fleste patienter på sygehus rygafdeling ikke har noget med rygcenteret at gøre. Det er i stedet mennesker, der er mange forskellige grunde af deres egen læge, blev henvist til en undersøgelse på sygehuset. 29.000 patienter blev henvist til en undersøgelse på sygehuset. 29 patienter om året fra især vores nærområde skal køre til Vejle eller Odense for at få en røntgenundersøgelse, i stedet for at få den her, hvis regionens forslag gennemføres. Det er en dårlig idé at nedlægge sygehus, fordi det er penge ud af vinduet. I forbindelse med, at rygcenteret blev flyttet til Middelfart i 2009, blev der investeret 44 millioner kroner i at specialindrette bygningerne til mennesker med rygsygdomme. De penge, de er tabt,
hvis vi får 20 stykker. Det er en dårlig idé, fordi det allerede nu er svært at finde sted at parkere ved Vejle sygehus. Med det her forslag skal 60.000 besøgende om året kæmpe om parkeringspladserne med resten af patienterne på det store sygehus. Folk med ondt i ryggen kan ikke gå særlig langt, så for dem kan det godt blive et rigtig stort problem. Og det er en dårlig idé, fordi vi får længere til skadestuen, hvis vi kommer ud for en af de små skader i hverdagen. Et af forslagene i regionens varekatalog er at lukke skadeklinikkerne i Middelfart og Fredericia. Det betyder, at vi skal køre til Odense eller Kolding, hvis vi kommer galt afsted til en fodboldkamp i haven eller i køkkenet. Det betyder meget for vores tryghed som borgere. Men der er alternativer, og dem skal vi åbne vores øjne for. Vi skal se fremad, så i stedet for at lukke Middelfart sygehus og flytte aktiviteterne ud, så har vi forestået Region Syddanmark at flytte nye aktiviteter ind på matriklen. Det kan være kommunale sundhedstilbud. Måske kan vi sammen med regionen skabe et fælles sundhedscenter til gavn for de mange typer af borgere og patienter. Måske er der patientforeninger eller andre frivillige organisationer, der kan se fordel ved at bo på sygehuset. Måske læger eller andre private sundhedsaktører. Det synes vi, at der er langt mere spændende perspektiv i. Det giver mulighed for udvikling i stedet for afvikling, og det giver samtidig regionen mulighed for at holde fast i det specialiserede rygtilbud, som i disse år begynder at give rigtig gode resultater til gavn for både nuværende og kommende rygpatienter. Det er i hvert fald byrådets opfattelse, at rygcenteret netop er så effektivt og roses til skyerne blandt patienterne, fordi det er samlet på ét sted og nu har fundet sin form. Det skal vi have respekt for. Så vi håber selvfølgelig, at der bliver lyttet til os alle sammen, og de mange gode, saglige argumenter, når Regionsrådet til april skal træffe deres beslutning om sparekataloget. Vi fra Middelfart Byråd vil i hvert fald gøre, hvad vi kan for at påvirke udfaldet af processen. Vi skal lytte til de stemmer, som er kernen i den her sag, nemlig de ansatte og patienterne, som vil blive påvirket af sagens udfald. Derfor har byrådet i dagens anledning inviteret to medarbejdere fra Middelfart Sygehus, Kurt Mulvad og Peter Barsø Rasmussen, og en rygpatient, Christina Sitam, til at fortælle jer lidt om deres erfaringer med sygehuset. Vi har også inviteret Mike Madsen, som er formand for FOA Lillebælt, til at give sit perspektiv på en lukning af Middelfart Sygehus. Så lad os lytte sammen lige om lidt. Men endnu en gang, tak fordi I er kommet. Husk at skrive under. Og på min side, tak for ordet. Og så vil jeg give ordet videre til en af medarbejderne, og det bliver i første omgang Peter Barsø Rasmussen. Tak til IVC. Jeg har altså dagligt fornøjelsen af at få patienterne til at sove ude fra et rundcenter. Og jeg står her i dag som privatperson. Det er underligt. Staten bruger formuer på udflytningen. Region Syddanmark kommer til at bruge formuer på at flytte rygcenter, smerteklinik med mere i Middelfart til Vejle og så nedlægge sygehuset i Middelfart. Til trods for, at Middelfart sygehus fungerer i de rammer med den excellence, de i sygehus Lillebælt påstår, de gerne vil bestræbe efter. I den tid, jeg har været i det danske sundhedsvæsen, har trenden været kortere indlæggelsestid. Så kan man spare rigtig meget, som kan komme borgerne til gavn i anden sammenhæng. Samtidig stiger mængden af ambulante kontakter, og sygehusene vil fortsætte med at stige med de ambulante kontakter. Det er effektivt, og det er godt for alle parter. Vi, de ansatte, får kunder i butikken, og kunderne fylder ikke op, når de har fået det, de har brug for, den undersøgelse, de har brug for, eller den behandling, de har brug for. Udtrykket lidt firkantet. Alle er tilfredse. Jeg har blot én bemærkning. Hvordan er det, det ser ud foran Bilka i Vejle? Eller i Kolding, for den sags skyld? Masser af parkeringspladser. Rigtig mange.
Hvordan ser det ud for en Middelfart sygehus? Masser af parkeringspladser, og bagved er der masser. Der er parkeringspladsmuligheder i rå mængder. Og det er en vigtig sag, som borgmesteren også nævnte. Fordi rygpatienter og smertepatienter, som har kontakt til smerteklinikken, har brug for ikke at skulle bevæge sig alt for langt. Det er plagede mennesker i forvejen. Nu er det meningen, at man lukker rygcenter her i byen, flytter til Vejle, til de bygninger, der for nuværende huser psykiatrisk afdeling i Vejle. Smukke gamle bygninger, der ligger lige ud til Horsensvej. Nemt at komme til og fra, altså når der ikke er trafikprop. Men hvor er parkeringspladserne i Vejle henne? Parkeringspladser til på rygcenter er utrolig vigtigt. Så der er en udfordring der, som ikke er blevet løftet endnu. Og de fleste, og jeg og flere andre har stillet et yderst relevant spørgsmål. Hvor vil man finde ambulatorienære parkeringspladser i Vejle, og hvad vil det koste? Det svar har indtil videre blæst i vinden. Svaret har været, det finder vi ud af, eller det må vi se på til den tid. Men der er ingen, der kunne komme med et konkret svar på, hvor skal de mennesker parkere deres bil i mellemtiden. Og man skal gerne overholde sine ambulatorietider, når man skal på sygehuset. Men et er sikkert. De parkeringspladser, der skal etableres i Vejle, de bliver dyre. Meget dyre. Og besparelsen vil blæse væk i vinden. Det tør jeg godt love jer. Nu til det vigtige. Hvorfor skal det være sådan? Hvorfor nedlægge og flytte? Fordi det er med sygehuse, som med fisk i Lillebælt. De små bliver spist af de store. Nu nærmer tiden sig for Vejle sygehus, hvor man så frem til udviklingen fortsætter, det tyder alt på, at den gør, skal til at passe på ikke at blive en lille fisk, undskyld, et lille sygehus. For så ved man jo godt, hvad der sker. De store spiser de små. Nu er det så heldigt, at ledelsen for Middelfart sygehus, i hvert fald dem, der har noget at skulle have sagt og har indflydelse, til daglig sidder i Vejle. Når regionen skal spare 180-200 millioner og gerne vil have kreative forslag, så ligger det jo lige til højre benet, at man kunne opsluge Middelfart sygehus. Åh, stop. Det har jeg aldrig sagt. Det sletter vi lige. Fy. Jeg har indtryk af, at ledelsen i sygehus Lillebælt gerne vil slå et slag for det excellente, for det unikke. Hvis de mener noget med de fine ord, burde de overveje at gøde jorden der, hvor excellencen har slået rod, nemlig her på Rygcenteret Syddanmark på Middelfart sygehus. Lad det fortsætte den gode udvikling, som startede for godt 6 år siden, i de gode rammer, man bruger til daglig, og man har brugt et stort beløb på at sætte i stand og gøre klar, og give sygehuset i Middelfart sin egen ledelse, som vil arbejde for det unikke sted til gavn for patienter og til glæde for de ansatte. Tak fordi I vil lægge øre til. Og så lige en randbemærkning. Jeg bor i Vejle. Og tapper sig i tankerne, så alle vågner halvfulde af søvnens struktur. Og når operationen er overstået, så er der Karin og Kjeld og alle de andre, der passer os på sengeafsnittet. Men vi glemmer heller ikke Karsten og Frederik og Randi og Alexander og Stefan, som skærer i os på den fineste og lempeligste måde,
så ingen nærmest bemærker et ar efter et års tid. De kan deres kram. Og selvom man måske ville tro, at netop de i denne stilling som kirurger var det vigtigste karakter på Middelfart og Rygcenter, så er der ikke nogen af de førnævnte overhovedet, der kan undværes. De er nemlig alle som en med til at drive det rygcenter, der gør, at Region Syddanmarks borgere kan komme til skade i ryggen og alligevel have mulighed for at komme ud på arbejdsmarkedet igen. De er nemlig alle sammen en del af vores ekstra familie. Jeg selv blev inden for halvanden år opereret 3 gange i ryggen på Middelfart sygehus. Og alligevel var jeg tilbage på arbejde på fuld tid, 4 uger efter den sidste operation. Er det muligt? Ja, det er det. Det er muligt, fordi man lynhurtigt tager fat i patienterne, får dem diagnostiseret, behandlet, opereret og genoptrænet. Overlæge Carsten Ernst har engang udtalt, at vores patienter har meget større chance for at komme tilbage på arbejdsmarkedet, fordi vi får fat i dem tidligt og ikke bare venter og ser tiden an. Og det virker. Jeg står lige her. 8 diskusprolapser og 5 operationer senere, men stadig på arbejdsmarkedet med 40,5 timer om ugen. Sådan skal det være. Man kan som regionspolitiker spørge sig selv, hvorfor det skulle være så frygteligt at lukke Middelfart sygehus. Og jeg spurgte mig for i patientgruppen på Facebook, og hør her, hvad mine medpatienter sagde. På Middelfart mødte jeg for første gang i 3 år en læge, der gad høre på mig, og som tog mig alvorligt. Pernille Bødkov. Jeg var heldig at have Stefan som læge, og hele 2 gange. Jeg følte mig tryg. Alice Nielsen. Det er lige så trygt som at være hjemme. Michael Nordahl. Deres kompetencer, venlighed, forståelse og ikke mindst deres tid. Thomas Stordal Philipsen. Deres empati og hele afdelingens indstilling til patienterne er i top. Vivian Christensen. Fantastiske sygeplejersker. Operationen har gjort, at jeg nu kan være medicinfri, arbejde fuldtids og træne ved siden af. Katrine Lykke Urtebæk. De er nytænkende og lytter til patienterne. Eva Graversen. Når jeg står her og læser de citater, så er det stadig ansattes empati, engagement, faglighed og venlighed, der værdsættes og skinner igennem. Og det kan man jo finde så mange steder. Ja, det kan man måske, og måske ikke. For der skal noget helt specielt til, hvor en helt personalegruppe kan give en helt patientgruppe den samme følelse af nærvær, faglighed og ekspertise. Det kan kun ske, hvis personalegruppen formår at arbejde sammen og vil det bedste for patienterne. Middelfart sygehus er et lille lokalt sygehus med alt samlet inden for samme etage. Undersøgelse, røntgen, operation, plejeafdeling og fysioterapi eller genoptræning, om man vil. Det er let at komme til sygehuset fra motorvejen, og det er let at parkere. Lige uden for hovedindgangen ligger en kæmpestor parkeringsplads. Der er fri parkering hele døgnet og masser af pladser. Men hvad er alternativet? Man vil flytte dele af Middelfart sygehus til Kolding og dele til Vejle. Rygcenteret skal flyttes til Vejle, hvor patienter nødvendigvis må medbringe chauffør. Mange patienter kan nemlig godt køre selv, men ikke gå. Andre kan hverken køre eller gå, men uanset mobilitet vil man skulle kæmpe med personalet, andre patienter og pårørende om P-pladserne, som der på Vejle sygehus ikke er mange af. Jeg hører fra mine medpatienter, som allerede har været i Vejle, at man, hvis man kommer uden for de gængse vagtskifter, ikke skal gøre sig de store forhåbninger om at finde en P-plads ved selve sygehuset. Og hvis man gør, så er der ikke en stor sandsynlighed for, at man ligger i nærheden af hovedbygningen, hvor man har tænkt sig at placere det nye rygcenter. Det aller værste scenarie, alle vi patienter kan forestille os, er, at ekspertisen, fagligheden, nærværet og hele vores nye familie bliver splittet op. Et hvert barn fra en skilsmissefamilie ved, at der ikke er noget, der hedder en lykkelig skilsmisse. Det tror vi heller ikke, der bliver noget af her. En flytning af rygcenteret fra Middelfart til Vejle vil højst sandsynligt bevirke, at en del af vores familie bryder op. Nogle fordi afstanden fra deres hjem byder dem det, nogle fordi de er imod flytningen, nogle fordi, ja, mulighederne, scenarierne er mange og for os uoverskuelige. Vi vil ikke skilles. Som altid, når man taler om nedlukning af offentlige instanser, vil nogen føle sig enormt ramt, og denne her gang er det Fyn. Vi føler ikke her på Fyn, at vi bliver tilgodeset på nogen områder. Regionsrådet vælger for at spare at lukke 2 sygehuse, Nyborg og Middelfart, og flere afdelinger på sygehuset i Svendborg med lange køreafstande til gene for rigtig mange mennesker.
Et område i Jylland så stort som Fyn og Øerne skal i fremtiden huse ikke mindre end 3 store akutsygehuse med dertil hørende skadeklinikker. Hvordan hænger det sammen med 1 stort akutsygehus på Fyn? De andre mindre sygehuse på Fyn, som har specialiseret sig på forskellig vis, vælger man at lukke med fare og risiko for længere ventelister, længere transporttid, mere upersonlig behandling og alt for store enheder. Og hvorfor er stort godt? Hvorfor skulle stort være billigere? På skoleområdet har man allerede indset, at de små skoler er billigere end de store. Hvorfor skal jyderne forfordeles på sygehusområdet? Se bare på kortet. Kolding, Esbjerg, Tønder. Et område på størrelse med Fyn. 3 akut sygehuse kontra 1. Bliver jyder oftere syge end fynboer? Sidder der flere jyske regionspolitikere i regionsrådet end fynboer? Jeg tror, man hytter sit eget skind. Men det er ikke nogen skam at lytte til patienterne, til de ansatte og til borgerne. Det er ikke nogen skam at erkende, at man måske har lavet en regnefejl. Det er ikke nogen skam at vedstå sig, at tanken måske var god, men på papiret ser det knap så godt ud. Og det er ingen skam at nærlæse argumenterne i høringssvarene og derfor skifte mening. Hvis regionsrådsmedlemmerne vil sidde mere end denne periode ud, så er det måske endda en god idé at lytte godt efter, hvad borgerne siger i denne her sag. For vi har nemlig taget stilling. Vi vil de små sygehus. Vi vil også de store, men ikke på bekostning af de små. Vi vil Fyn, og vi vil Middelfart. Tak. Ja, tak til Christina, og så vil jeg give ordet til formanden for FOA Lillebælt, Maiken Madsen. Og hun har jo rigtig mange medlemmer op på Middelfart Sygehus af de 240 medarbejdere. Så hun har også noget på sinde, som hun vil fortælle os. Værsgo, Maiken. Hvorfor blander FOA sig i debatten? Det gør vi, for dette her handler også om fagpolitik. Derfor vil FOA Lillebælt også gerne tilkendegive, at vi bakker op om bevarelsen af Middelfart Sygehus. En af fagbevægelsens opgave er at sikre ordentlige arbejdsvilkår for vores medlemmer. Og arbejdsvilkår, det handler også om arbejdsmiljø. På Middelfart er der, som tidligere nævnt, ca. 240 arbejdspladser. Der vil være dem, som siger, kan det ikke være ligegyldigt, hvor disse arbejdspladser ligger? Kan det ikke være ligegyldigt, hvor rygcentret ligger, bare vi får den bedste behandling? Handler det for regionen ikke bare om at centralisere? Vi kan da også stille det spørgsmål, hvad får vi ud af at flytte rygcentret og lukke Middelfart Sygehus? Jeg kan umiddelbart se flere konsekvenser end gevinster. Hvor Lillebælt anerkender, at regionen skal være ansvarsbevidste, når det gælder økonomi. Men vi kan være bekymret om, regionsrådet har det sande grundlag at træffe beslutningen på, da der også koster at flytte, ikke kun økonomisk. Middelfart Sygehus er et meget vældigt arbejdsplads. Mange medarbejdere har været der i rigtig mange år. For cirka 6 år siden oprettede man et højt specialiseret rygcenter på Middelfart Sygehus. Man flyttede medarbejdere fra Ringe og Give til Middelfart. Man har i tiden, der er gået, brugt rigtig mange ressourcer på at få samlet afdelingen. At få den specielle afdeling, vi har i dag, med høj faglighed. Desværre er Middelfart Sygehus aldrig blevet kategoriseret som et specielt sygehus. Det er også ofte rygcentret, der bliver nævnt, når vi snakker om Middelfart Sygehus. Men der er flere små afdelinger, som er afhængige af hinanden. Hvis sygehuset lukker, vil disse også blive ramt. Det handler også om portørcentralen, anæstesi og opvågning, idrætsmedicinsk ambulatorie, røntgenafdeling, smerteklinikken, køkken og rengøring, diverse håndværker samt skadesklinikken. Samlet set er der en meget høj patienttilfredshed på Middelfart Sygehus, hvilket et godt arbejdsmiljø og det samspil og samarbejde, der er afdelingen imellem, er årsagen til. Når vi tænker på konsekvenserne af at flytte skadesklinikken, så ved jeg ikke, hvor mange af jer, der så i går aftes holdt Danmark i live. Der var blandt andet noget fra skadestuen i Kolding, hvor en sygeplejerske fortalte, at efter man havde lukket Fredericia og Middelfart skadestue, var der kommet et øget pres på afdelingen i Kolding.
Når vi så, hvordan arbejdsmiljøet var på den arbejdsplads, så var medarbejderne i høj grad under pres. Der var ikke engang tid til at spise deres mad. Når vi også så i udsendelsen, så følger der ofte ikke ressourcer med. Og min oplevelse var, at der var heller ikke kapacitet nok. Der blev flere gange sagt, at der var ikke plads. Det kan bekymre, at hvis skadesklinikken lukker her i Middelfart, så skal vi jo have flyttet den til Kolding. Har man så tænkt på, om der er kapacitet og ressourcer nok til også at dække oplandet? Er der taget højde for, at det vil komme til at blive mere større ventelister og ventetid for patienterne? Som tidligere nævnt, kan der have nogle konsekvenser at flytte en eller flere afdelinger. Der kan også dukke nogle spørgsmål op. Til dem vil jeg nævne, der skabes en usikkerhed og utryghed blandt medarbejdere i den her proces. Når et højt specialiseret afdeling flyttes, kan det ikke forventes, at man bare fungerer, som intet var hent. Medarbejderne skal finde deres ståsted et nyt sted, og det tager tid. Er der undersøgt, om de faglige og kompetente medarbejdere, der i dag er på Middelfart sygehus, følger med? For det kan ikke undgås, at der må være faglige kompetencer, der går tabt. Der vil ske et produktions- og videnstab. Der bliver talt om at flytte en samlet afdeling, når vi snakker rygcenteret, men som tidligere nævnt, at man er afhængig af hinanden, også de små afdelinger, eller de små enheder. Og i dag, der ligger de jo tæt ved hinanden, og kan den måde bruge hinanden. Hvis de flytter til Vejle, for jeg vil sige hvis, så bliver de fysisk skilt af, og det kan ikke andet få konsekvenser. Der er ofte tab af arbejdspladser, når man laver den her strukturændring. Og det jeg har hørt, det er, at det kan komme til at dreje sig om 90 stillinger i regionen. I tidligere strukturændringer har det vist sig, at det har kostet job. Og jeg må sige, at fra Foros synspunkt, så har det jo ofte været Foros gruppe, det har været gået ud over. Med begrundelsen af, at opgaverne bliver mere komplekse. Men når jeg ser på det, så må de jo også være komplekse der, hvor de er i dag. Opgaven bliver ikke mindre kompleks af, at man eller mere kompleks af, at man flytter den. Alt i alt bliver arbejdsmiljøet presset, både på det fysiske og det psykiske. Er der taget hånd om det? Det kan ikke hjælpe, at der kun er fokus på den økonomiske del. Det danske sundhedsvæsen handler i høj grad om faglighed. Tak for ordet. Ja, tak til Maiken. Og så slutter vi af med en medarbejder. Det er en medarbejder, der ikke bor i Vejle. Kurt Mulva, du har stadig boet her i Middelfart. Og det gør jo, at dine ord er vigtige her i dag. Værsgo til Kurt. Og et ord som ordentlighed, det bider mig mærke i går aftes. Ordentlighed, det blev sagt mange gange for en konservativ. Og jeg tænkte, hvad betyder ordet ordentlighed? Men det må være noget med, at man skal opføre sig ordentligt også over for andre. Og det kræver i hvert fald ordentlighed at lave sådan en sparekatalog, som man laver i Region Syddanmark her. Det sparekatalog, som er gennemgået af både politikere og embedsmænd. Og så må der ikke være så mange fejl i det, som tilfældet er her. Nogle af de tal, som er oplyst i det, især tal, der gælder kroner og øre, er helt forkerte. Også de tal, som gælder undersøgelser på røntgenafdelingen, er ikke korrekte. Og oplysninger, som også kunne være interessante at få med, jamen de er slet ikke nævnt. Det er lige så snart, at skulle tage til Middelfarts fordel, så man behentlig sprog hen over det. I regionens budgetforlig for 2016, der står der, at man ikke vil bruge grønthøstermetoden, men derimod lukke nogle sygehuse, men at man vil friholde akutsygehuse, speciale sygehuse og øsygehuse for besparelser. Ja, så skulle vi jo tro, at vi går lettet op. På regionens hjemmeside, der står der faktisk, at Middelfart sygehus er et speciale sygehus for ryglidelser. Det var det så ikke mere, da sparekatalog kom frem. Det kunne vi ikke forstå. Og vi har spurgt i øst og vest, hvad der er sket siden 2009, hvor vi var i specialsygehus, til i dag, hvor vi ikke er det mere. Ingen kan eller vil svare på det. Jeg er selv tekniker på Middelfart sygehus, og kommer derfor rundt på alle afdelinger. Sådan i løbet af en uges tid, så har jeg faktisk været rundt over det hele. Og det ene øjeblik, så skal man snakke med
pårørende og patienter og medarbejdere, som er lidt ked af, at vi lukker, eller måske lukker. Andre gange så skal man, ligesom jeg selv, snakke med ukuelige optimister og sige, at vi lukker ikke. Selvfølgelig bliver vi. Alt andet vil være fuldstændig tåbeligt. Og jeg tror på, at mange af de argumenter, vi kan komme med her, er så gode, at selv politikerne kan se fordelen ved at blive i Middelfart. Frem for at flytte det hele til Vejle, hvor vi bliver spredt for alle vinde. Der vil være helt op til 500 meter mellem to af de afdelinger, som ligger under samtale i Middelfart, hvis de flytter til Vejle. Hvis en patient i Middelfart skal hele vejen rundt, det vil sige, hvis vi tager fra parkeringspladsen ind til rygambulatoriet, til røntgen, til blodprøvetagning, tilbage til ambulatoriet og ud til sin bil igen på parkeringspladsen, ja, så skal patienten gennemsnitligt gå 350 meter. Og det i sig selv kan jo være nok for en rygpatient med store smerter. Men i Vejle, der nøjes man ikke med 350 meter. Nej, der skal man gå 1700 meter. Er I hørt rigtigt? 1700 meter. Og meget af det foregår på offentlig vej, hvor der blandt andet kører tung trafik. Eller så skal man lige igennem tunnelen, som er under Vejle sygehus, hvor portørerne kommer drønende med vasketøjsvogne, madvogne. For at sætte ikke at tænke på, hvordan skal patienterne finde vej, når de skal fra en afdeling til en anden. Jeg ved, hvordan det har været at finde vej på Middelfart sygehus som patient i et lille bitte sygehus. Det kan være helt galt, når man kommer til Vejle. Men man har måske tænkt sig at ansætte et vis antal personer, der kan tage folk i hånden og flytte dem hen til røntgenafdelingen eller til blodprøvetagning. Og når jeg står og kigger på nogle af de patienter oppe i vores smukke forhal i øvrigt, kigger ud på parkeringspladsen og ser nogle af dem, der kommer gående, så kan jeg ikke lade være at tænke på, hvordan skal de klare sig, når de i Vejle skal gå over 4 gange så langt og så i kopieret terræn. Patienten først står der i den pyramide, værdipyramide, som sygehus Lillebælt har lavet. Jeg tror indimellem, at når de har lavet det sparekatalog, så har de vendt den pyramide på hovedet. Allerede nu mangler der parkeringspladser i Vejle, det har vi været på før. Og et rygcenter, det kræver ca. 200 parkeringspladser. I hvert fald lidt for et rygcenter kræver ca. 200 parkeringspladser. Hvor vil de finde dem? Jamen, jeg kan bygge et parkeringshus mere. Det koster mellem 75 og 100.000 kroner per p-plads. Det er altså mellem 15 og 20 millioner for sådan et p-hus. Det står ikke nogen sted i sparekataloget, at man skal ofre det. Alle ved også efterhånden, at der er brugt 44 millioner på at istandsætte Middelfart sygehus til et rygcenter, hvor man blandt andet satte 1000 nye vinduer og døre i. Senere er der så lagt 200 mm ekstra isolering på altane. Der er sat 949 kvadratmeter solceller op, og næsten alle ventilationsanlæg er skiftet ud med en topmoderne energistyring. Vi har lige fået renoveret vores kølefryserum til køkkenet. Vi har lige lavet et nyt køleanlæg til hele operationsafdelingen. Og vi er i fuld gang med at dobbeltsikre hele vores netværk til omverdenen, så vi er sikre på, at vores læger kan få fat i de rigtige journaler, og at forskerne kan kommunikere med de forskellige med de andre forskere ude i verden. En investering, som er nu lovet om at tjene sig ind, det når vi så måske ikke. Spildte penge. Sygehus Lillebælt har et underskud på 30 millioner. Ja vel. Men hvorfor skal man så lukke det eneste sygehus i Sygehus Lillebælt, som giver overskud? Det kan da ikke gøre underskud mindre. Eller det er måske et regnstykke for vores miljøminister. Den beskidende plads, vi får tildelt i Vejle, vil også betyde, at der for eksempel skal foretages over 25.000 røntgenundersøgelser i bare ét røntgenrum. Det bliver noget med, at man siger, kom ind alle sammen, vi skal have taget et familiefoto, så vi ser, om vi kan bruge det til noget. Man skærer ned fra 4 operationsstuer til 3. Det kan jeg kun se, det må give aflyste operationer. Lille nedbrud i en operation, i noget udstyr. Ingen operationer den dag. Og ikke mindst vil man reducere fra 18 til 13 sengepladser på vores sengeafdeling. I dag, nogle dage har vi brug for 24 sengepladser. Og det er endda uden at have patienter på gangene. Skadeklinikken. Ja, hvis sygehuset lukker, så
ryger den nok også en tur. Det betyder, at nærmeste skadestue bliver Kolding. Der kan man sige, Kolding er herregud. Det er 25 km. Men for nogle skal det foregå i en taxa. Den udgift får man altså ikke dækket til en skadestue. Og vi har lige hørt i udsendelsen fra i går aftes, hvor travlt de havde på skadestuen i Kolding. Der er så mange ulemper ved at flytte til Vejle. Specialister, som ikke vil flytte med. Trafikken fra motorvejen ind til Vejle sygehus. Transportudgifter til patienter, som bor mere end 50 km væk. Her tænker jeg på Odense, som pludselig kommer ind under den kategori. 20% af befolkningen i regionen bor i Odense. Det vil sige, at der er en ekstra udgift på mellem 2 og 2,5 millioner hvert år til transportudgifter. Vi ved også nu, staten har lige oplyst, at det koster 250.000 kr. Per ansat at flytte en medarbejder fra København ud i landet. Hvis det tal til nærmestviser rammer det, som det koster at flytte fra Middelfart til Vejle, så er det altså 60 millioner kroner, det koster bare at flytte Middelfart sygehus. Det er enormt. Så hvis I ikke allerede har skrevet under på listen med at bevare Middelfart sygehus, så er det tiden at gøre det nu. Tak fordi I lyttede. Ja, tak til Kurt, og tak fordi I er kommet her. Selvom der er nogle mørke skyer over, så har der været solskin i dag. Og Middelfart byråd tror også på solskin i de kommende måneder. Det er altså ikke den sidste aktivitet, vi har. Nu er der repræsentanter fra byrådet, der tager til regionen går i morgen og afleverer ikke 13.015 stemmer, men vi nærmer os måske 13.000 og et par hundrede. Og som sagt, vi har et mål med at komme op på 15.000, fordi det er også opbakningen bag vores ønske og vores krav om at bevare Middelfart, som har betydning. Og jeg kan sige til jer, alle 25 medlemmer i Middelfart byrådet, de tror på, at det lykkes at bevare Middelfart sygehus. For det gør vi, hvis I står sammen med os, og vi tror på det, og vi deler det med vores nabo og med vores arbejdskammerat og med vores familie. Og vi siger det til alle, men der er 2 måneder endnu indtil beslutningen tages. Så nu skal vi altså ikke gå sukkerkold. Nu skal vi holde kadencen. Og det vil I vil. Tak fordi I kom, og kom godt hjem, og så er der lidt musik.